Hej alle sammen og velkommen til en Ask Christian nummer 20. Først vil jeg lige sige undskyld for al den her mængde lys, hvor jeg blev blindet der. Lige i hovedet. Jeg skal svare på nogle spørgsmål i dag, som hver Ask Christian går ud på. Sjovt nok. Hvis I kan høre lidt larm, så er det fordi I skal... så fordi I skal lige lave på de to sekunder. Hvis I kan høre noget larm, så er det altså fordi, at skille i gang med noget sjovt. Jeg kan faktisk lige prøve at vise jer det. I se, jeg filmer her. Og skille har simpelthen gang i et eller andet mærkeligt. Men jeg skal svare på et spørgsmål. Og skal vi bare komme i gang? Hvorfor en film synes du, det er den bedste og den sjoveste, du har lavet? Nu har jeg lavet sindssygt mange film, og jeg kan ikke rigtig huske dem alle sammen. Men jeg kan huske en af dem et par år siden, hvor Frederik og mig lavede en bønreklame. Simpelthen en bønreklame. Og den var simpelthen, det var ikke fordi den var specielt sjov overhovedet. Men når vi kigger tilbage på den nu, så er den bare så plat og giver ingen mening. Jeg synes, den er pisse sjov nu, fordi den bare er så fucked up. Har dig din bror jeres op- og nedture? Nej, ikke rigtigt. Jeg synes bare, Frederik, vi klarer det sådan rimelig godt. Vil du være med til at lave det? Wow! Vil du være med til at lave det, der kommer? Christian, er du sød og fuck ud? Ha? Giv ud, Christian. Hallo, Frederik, vil du være med til at lave det, der kommer? Vil du være med? Frederik! Wow! Frederik, wow! Slap! Wow! Fuck, nu er jeg! Au! Christian, nu er jeg mit fucking tøj! Gå nu væk! Jeg spurgte dig om fucking noget. Vil du være med til at lave det cover der, eller hvad? Fuck, jeg er bange, Christian! Eller noget. Hvis din bror har lagt en video op, plejer du så at like den, og så vil den og se den, og sådan noget. Men mega lang besked, jeg kan læse den selv, jeg overhovedet kan læse den. Altså, jeg har sådan, jeg liker kun de videoer, jeg godt kan lide at se. Ikke for at lyde som et svin imod min bror, men altså, hvis jeg synes videoen er sindssygt god, og hvis jeg synes den har nogle gode indhold, altså, jeg kan ikke forklare, hvordan fuck er det, man forklarer sådan noget. Altså, jeg liker ikke fordi det er min bror, men jeg liker fordi jeg godt kan se det. Og så også fordi jeg gerne vil støtte min bror. Hvad fuck? Altså, jeg vil gerne støtte i det, min bror laver. Og det gør jeg så ved at like nogle af hans videoer, hvis jeg selv synes, de er gode. I fucked up, man. I just fucked up. Jeg håber, I kan forstå, hvad jeg mener. For jeg kan ikke forstå, hvad fuck jeg mener. Hvorfor har du ikke nogen let's plays ude på din kanal? Det har jeg den grund af, at jeg ikke er gamer. Jeg spiller slet ikke nogen spil. Normalt. Hvis endelig, når jeg spiller nogle spil, så er det fordi, hvis Dillimus, Skix, Pjavn, hvis de vil spille med mig, så spiller jeg med dem. Og så hygger jeg mig, og så har det pisse sjovt. Men det er faktisk det eneste tidspunkt, hvor jeg spiller nogle spil overhovedet. Ellers så spiller jeg slet ikke særlig meget. Lidt. Jeg spiller faktisk rimelig meget. Har dig og din bror tænkt sig at lave et guitarband? Det er sjovt, du siger det. For nej. Men Frederik og mig har snakket om, eller jeg har snakket om, at lave cover af en sang. Hvis der er nogen, der har stenet meget YouTube, og så kan kende den her melodi. Så siger jeg ikke mere. Hvornår kommer Ask Ali? Hey. Du skal ikke regne med lige for tiden i hvert fald, fordi at mig og Ali, vi bor jo sådan 250 km væk fra hinanden. Det er sådan rimelig langt, og det er ikke så sjældent, vi ser hinanden, men Ali han kommer nogle gange hjem til Holsted til mig, og så næste gang han kommer, så filmer vi. Det lover jeg. Hvis du skulle angribe en person, hvad skulle du så gøre ved ham? What the fuck? Det ved jeg ikke. Hvad er dit yndlingsdyr? Det er en pingvin. Got this little penguin over here, huh? Hello, motherfucker. Den har jeg haft siden jeg var 3 år eller sådan noget. Og den lugter. En pingvin. Hvorfor træner du slet ikke? Det gør jeg faktisk også. Jeg er lige begyndt at løbetræne, og så har jeg lidt vægte herhjemme også. Jeg gjorde det lige i slutningen af måneden på S-skolen. Sammen med en hed Simon, og det var fandme sjovt. Det, hvis du ser det her, Simon, så... Det var sjovt. Hvilken tegnefilmsfigur kan du bedst lide? Det er nok Pingu, fordi at jeg har været så meget fan af Pingu. Eller pingviner. Tager du stadigvæk et billede? Men hvorfor fuck er den her kommentar markeret som spam? Nej. Tager du stadigvæk et billede af dig selv hver dag? Nej, det gør jeg ikke. Men altså, I kan se. Jeg tager lige et billede af mig selv til nu, så kan jeg se fra, da jeg begyndt og til nu, for nu overgang. Så tager vi lige et billede. Sådan. Så kan vi se, når jeg får den over på computeren. Så vil jeg sige tusind tak, hvis I er med, og håber, I nød den her fucking film. Hey, hvad fanden er det her? What the fuck? Fuck, hvor mærkeligt. Jeg har det samme ansigtsudtryk.
Hello, I'm 9 years old. Nej, hvad snakker jeg? Hello, I'm in 9th grade. Hello, I'm in 10th grade. Det er fuldstændig det samme. Nå, ved du hvad? Tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg, I nød den her video, som om, at jeg synes, det var sjovt. Jeg ved det ikke, det må I sgu selv om, men tusind tak, fordi I så med, og så kommer der masser af film på et andet tidspunkt. Ikke lige i dag. Det ses.